Jeg strikker patentstrik og opdager, at jeg har lavet en lille fejl. Og der er rigtig mange, der er lidt bange for det her med at pille op, når man strikker i patent. Så jeg vil vise jer i den her lille video, hvordan man kan samle en maske op. Uanset om man har lavet en lille fejl, som jeg har her, eller om man har tabt en maske. Så det jeg gør, det er, at jeg lader mine masker falde. Hele vejen ned til, hvor min fejl den er. Sådan der. Så tager jeg en hæklenål og fanger min maske, fordi den bliver fikseret, så den ikke løber længere, end den behøver. Den har jeg her. Og når jeg så skal samle op, så tæller jeg bag ved min hæklenål, at jeg skal have to tråde. Den første, det er den, der ligger lige bag masken. Og nummer to, det er den næste. Så går jeg med min hæklenål ned imellem nummer to og nummer tre. Og så skal jeg under to tråde. Så vi har en, vi har to, og så tager vi fat i nummer tre. Og den trækker vi igennem. Sådan. Så kigger vi igen bag på hækkelnålen. Okay, det er det nummer 1, og det er nummer 2. Jeg dykker ned mellem nummer 2 og 3. Og så skal jeg have 1-2 tråde og have fat i nummer 3. Sådan der. Og så kan jeg sætte min maske op på pinden. Og så kan jeg strikke videre. Så er der ikke længere nogen fejl.